Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Fortnite sammen med min ven Willum. Og vi skal egentlig bare hygge os, trille lidt rundt og sådan lidt. Og så skal vi nok også spille nogle games lidt senere og sådan lidt. Men nu tænker jeg egentlig bare, at vi kan begynde at fight. Og jeg håber, at I synes, den her video er god. Husk at like og subscribe og det der dumme noget. Og okay, alle dem, der kan lide chokolade, like videoen og subscribe, ikke også? Så er man ligesom, det er der, hvor man subscribe, ikke også? Nå, men videoen er klar. Nu. Bum, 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 bum. Og man må ikke på healing, og jeg er jo sygt dårlig, han er bedre end mig. Bare lige info. Altså, jeg har kun spillet Fortnite et år, han har spillet i sådan 1,5, tror jeg. Ja, det er faktisk rigtigt. Det var bare gæt, men det er rigtigt. Vent lige, Willum. Kom og grab den. Jeg skal lige have drikke vand i. Det er bare mælk, jeg drikker. Bare roligt. Nå, vi er klar igen. Ej, min finger, det blev ikke glat nu. Oh my god. Ej, okay. Prøv igen. Nå. Så løber vi op til Willum her. Og jeg spiller på PlayStation, som I kan se. Husk at drikke mælk, ikke drikke sodavand. Jeg drikker måske nogle gange sodavand. Men husk at drikke mælk, eller vand, eller saftvand. Okay. Jeg sagde bare, når vi skal stoppe med eller lige til sidste videoen. Vi skal følge med til sidste videoen. Der siger vi lige mapcode til det her spil og sådan lidt. Og jeg skal ikke reporte mig eller noget. Altså, jeg kan godt finde på at spamme lidt. Men jeg skal altså ikke reporte mig. Ellers bliver jeg så ked af det. Så bliver jeg faktisk meget ked af det. Så er vi nu. Og bare lige så jeg ved det, vi spiller i... Er det ikke chapter 4 sæson 3? Nej, sæson 2, er det ikke? Chapter 3, sæson 2, er det ikke? Chapter 4, sæson 3 spiller vi lige nu. Der er lige kommet en ny opdatering. For 5 minutter siden, tror jeg. Ej, måske 2 dage. 2 dage. I går også en video. Altså, jeg er først lige begyndt at spille i dag. Ej, det er sgu ikke. Men filmen skal vi vise dem den der lille hemmelige ting, hvis de ikke kender det her spil. Nej, man. Okay, så vi må ikke dræbe hinanden. Husk det. Okay. Og Willum, jeg kender en anden ting, som du ikke kender. Hvor du kan få den der. Ja. Okay, nu er vi på vej ned til... så spawner vi. Hold da. Nu er vi på vej ned til et sted. Man skal bare tage helikopteren, og så springer den i luften, så skal man blive i den. Og så skal man hoppe ud her. Skal jeg se. Så er man vendt der. Se, og så... Nu er der lige gået en time her. Så kan man ligesom... Så kan man ligesom komme herind, tage lagmagen.
derinde på den der får man gratis XP. Og nu skal du lige hoppe ned her. Og så skal du bare droppe det i sløbs. Og så bare droppe et eller andet. Fordi vi skal have et checkpad. Og så skal vi også sætte den her. Grab den. Ja. Og så skal vi... Jeg tager et fly. Nogle gange kommer jeg øst og øst. Hop ud! Jamen, det var der faktisk stoppet. Vi skal høre. Nej. Ja. Og så skal... Så skal du hoppe ud over her. Og så kommer der et lille hul, ligesom med lamaen. Og så skal man hoppe herind, og så er der et... Noget du har fået... Ja, præcis. Og så prøv at tage den krabler igen. Nå. Så bare hoppe ned. Og så prøv at tage en anden ting i stedet for den der grøn, du har nu. Ja, der. Og så går herhen. Så kan du få den. Og riften, den ved jeg ikke, hvad man får. Og jeg har de der kills. I skal ikke se ham der kills, vel? Nej. Ja. Nå. Så tror jeg faktisk, det er ved at være færdigt her med spillet. Nu siger jeg mapkoden. Den er 61, 55, skråstreg, 13, 98, 40, 59. Det er mapkoden til den her, til det her. Men nu har jeg sagt det en gang før, men jeg håber, I synes godt om den her video. Husk at like og subscribe og alt det der dumme ting. Husk at skrive, hvis I kan lide chokolade og chips og slik. Og sodavand. Så husk at like og subscribe. Ha' en god dag, ikke også? Hej hej!